Kom, duchesse. Killinger, kom med mig. Åh, forresten, Edgar. Jeg får besøg af min sagfører, Georges Hautecour. Ham husker de nok, ikke sandt? Selvfølgelig, madame. Hvordan skulle nogen kunne glemme ham? Jeg er ikke så rørig som dengang jeg var 80. Åh, goddag så. Madame venter dem så. God aften, Edgar. Trararabumdiei. Åh, endnu et pletskud, så. De rammer hver gang. Kom, Edgar. Den, der kommer sidst op ad trappen, er en tøsedreng. Åh, skulle vi ikke tage elevatoren denne gang, så? Ah, det er fuglebur. Det er hønsehus. Elevatorer er kun for gamle mennesker. Åh, skal jeg ikke give dem en hånd, så? De kunne vel ikke også give mig en fod, Edgar? De får mig altid til at læse, så. Ja, hver eneste gang. Slip min stok! Forsigtig, så. Pas. Det går aldrig godt, så. Tag det nu roligt, Edgar. Opad og fremad. Juhu! Nå, kan de ikke følge med, Edgar? Nej. Forsigtig, så.